Hej da. Har sgu lidt af vores emne i dag. Som du ved, så bor jeg i Florida. På den rigtige side af kysten. Og hvis jeg er rigtig, så betyder det, at det var Atlanterhavet. Og ikke den mexicanske golf. Jeg skal en mexicansk golf nu. Jeg kræfter mig ikke sige noget alene. Det er så sindssygt med det oliehalløj, så man kræfter mig næsten ikke kan fatte det. USA havde en stor oliekatastrofe i 70'erne, som er stadig banner langt væk, og det uha, det var så slemt, og fuglelivet var udlagt i 15 år, fiskene kraperede og fik 7 haler, jeg ved kræftede mig ikke hvad. Og en kæmpe katastrofe. Og dengang den samlede mængde olie, der strømmede ud i havet, det var der strømmet ud hver dag her, og har gjort det vel i over en måned. Og det får mig til at tænke på noget, udover hvor forfærdeligt det er. Nu er det jo et værksætterprogram, så jeg skal ikke sidde og hyle herovre. Selvom vores strande sikkert også bliver totalt ødelagt, og ja, det er, man kan næsten ikke begribe, hvor sindssygt det her er. Men okay, jeg skal prøve at anlægge en iværksætterholdning til det på en eller anden måde. Hvem fanden kunne have forudset det her? Sikkert ikke nogen. Måske, jeg ved ikke. Men skulle ikke den lokale fisker, der nu ikke kan fiske de næste 20-30 år, han kunne ikke forudse det. Kunne ham, der lige købte et hotel nede ved stranden, forudse det? Nej, kunne han ikke. Kunne ham, der købte en strandvejsvilla nede ved stranden, forudse det? Kunne ham, der åbnede en restaurant i en af de små, hyggelige fiskerbyer nede ved Floridas kyst der, kunne han have forudset det? Nej. Kunne dem, der åbnede en privat skole i en by måske 10 km ind i landet, som jo supporterer hele oplandet, kunne hun have forudset det her? Nej. Kunne den investor, der havde investeret i en hotelgruppe, der havde til i Sydflorida, have forudset det her? Nej, kunne man ikke. Kunne man have set det i nøgletallene på regnskabet, at det kunne ske? Kunne man have set det i nogle forecast? Kunne man lave en risikoanalyse på det her? Kunne man noget som helst? Nej, kunne man ikke. Det får man til at tænke på alle de idioter, der siger, kom, lav en risikofri investering. Der er ingen risiko. Der er ikke nogen risiko. Åbn denne her forretning. Lån mig de her penge. Gør ditten, gør datten. Der er ingen risiko. Prøv at høre her. Uanset hvad fanden nogen fortæller dig om, at du skal være med i noget uden risiko. Når folk siger det, så er de enten idioter, eller løgnere, eller smånaive. Either way, tænk dig rigtig, rigtig, rigtig grundigt om. For der er ingen risikofri investeringer i denne her verden. Man kan tale om investeringer eller ting, man gør, hvor risikoen er større eller mindre. Hvor risikoen står for at investere i et hotel nede ved kysten dernede i forhold til et oliespild. Sikkert ikke. Men det fucking skete. Det skete. Det er min værksættervinkel på det her. Det er, uanset hvad nogen nogensinde fortæller dig om noget som helst i denne her verden, at det helt 100% sikkert vil ske, så har jeg nyhed til dig. Der er altid forbundet med en risiko, en usikkerhed. Og tro mig, af en eller anden besynderlig årsag, så plejer de usikkerheder, eller lige den ting, der ikke ville kunne gå galt, jamen det på mærkværdigste vis, så sker det sgu ret ofte, at den der lille promille chance, den udmønter sig, materialiserer sig. Og hvis man har gået og tro på det risikofrit, og man har lånt op til begge ører, eller på anden måde havde sat sig alt på en hest eller æggen i en ko, så skal du tænke på en ting, det er den idiot, der sagde til dig, at det er risikofrit, det er ikke ham, der betaler regningen, det er ikke ham, der tager den op. Det er ikke BP, der betaler dig nogen penge, fordi de fiskeri er råd. Det kan da godt være, at 5 år, når du bliver tvunget til at give et eller andet, men der er din fiskerbåd sunket, der er din økonomi i grus, din kone eller mand er gået fra dig, dit liv er fucked up. Det er aldrig de idioter, der siger noget risikofrit. Eller folk som BP, de svin, som jeg aldrig med nogensinde vil købe noget mere af, fordi de har underkendt sikkerheden fuldstændig af det her, og fucker samfundet op, selvom de tjener 1 fucking million dollar i time. Screw you, BP, det kan jeg godt love dig for. Jeg vil aldrig købe så meget som 1/4 gallon benzin fra nogle af dine tankstationer. Ever fucking never ever, det garanterer jeg dig at love. Om jeg så køber tør og skal hoppe på tunge hen ad den varme asfalt for at hente benzinen et eller andet sted, så bliver det fucking aldrig nogensinde, at jeg siger, nå, det var et sidespring. Jeg bliver fandme red. Jeg var lige ude at fiske i går. Herude. Og vi går bare og venter på, at olien går rundt om The Keys. Ja, hvis du ikke har været på The Keys endnu,
Prøv at være, så er jeg nyheden for dig. Så er du for sent, min ven. Medmindre du tager en flyvemaskine i dag, og skynder dig at holde en uges ferie. For der går fandme ikke meget mere end 14 dage eller en måned, så er helt lort og søbet ind i olie. Det er sindssygt, det er. Det er så sindssygt. Nå. Ja, kan du have en god dag. Fucking verden, mand.